Hej! I dag der kunne vi godt tænke os at vise jer, hvordan man laver hjemmelavet bacon. Og lad os hoppe ud i det. Vi bruger helt normale ribbensstege, som man kan købe. Jeg vil lige have disse købt i Føtex. Som man kan se her, de er ganske helt og aldeles normale. Der er slet ikke noget. De her ribbensstege, de er stadigvæk en smule frosne, fordi jeg lige har taget dem op i fryseren her til morgen. Det betyder ikke noget, for når vi begynder at hælde saltlagen i, så skal det stå og trække i 3-4 døgn, og så skal det nok tøje op. Og det er meget vigtigt, at man holder det koldt, når det står og trækker. Men her i det tidlige forår skal man lige passe lidt på, at det ikke bliver frostvejr. Så jeg har et gammelt køleskab, jeg bruger til at sætte det ind i. Jeg lægger dem op her, og så venter jeg med at skære dem og pille sværen af, til når de er tøet op, og til de har været i saltlag, for så bliver de lidt mere faste i kødet. Vi har i forvejen lavet en saltlage, og vi skal nok sørge for, at opskriften på saltlagen, den vedlægger vi til allersidst i rulleteksten i filmen. Det er vigtigt, at alt bliver dækket til med saltlagen. Og man skal huske, når man roder med fødevarer, så skal man huske, at de containere, man bruger og sådan noget, det skal være fødevaregodkendt. Jeg har købt den her, i Ingo, den her kasse her. Jeg tror, jeg gav 45 kroner eller sådan noget for den. Jeg tager altid lige og lægger en tallerken her ovenpå, fordi når jeg så lægger låget på, så kan man se, så presser den det helt ned under vandet. Og vi lukker til og klipsene på. Og så skal det sådan set bare stå stille og roligt og trække i 3-4 dage. Så har vores bacon stået i lagen i 4 dage, og som man kan se på vandet, så er det blevet lidt rødligt i det for saften, og den har trukket ud fra kødet af. Normalt så vil jeg gemme lagen og have den næste stående klar, der skulle lægges i. Men jeg har ikke mere der sker lige nu, så nu hælder vi den ud. Som man kan se, så har lægen dækket helt og alt kødet. Så det er ligesom det skal være. Vi piller tallerkenen op. Jeg vil sige, at jeg har prøvet stiksaltning, jeg har prøvet tørsaltning, og jeg har også prøvet at vådsalte. Og jeg må sige, at det nemmeste, synes jeg, er helt klart at vådsalte. Altså hvor man lægger det hele i en saltlage. Det gælder om at få hældt hele saltdagen ud. Så tager jeg ren vand og fylder op med igen. Og det gør jeg, fordi jeg gerne vil have, at mit bacon det skal ligge og udsalte og trække noget af salten ud af kødet igen. Ellers så synes jeg personligt, at det bliver alt for salt. Udvandingen det lader jeg gøre i cirka 24 timer. Så vi ser på det, når det er klar. Så er baconen færdig med at vaske ud for salt. Så har vores bacon ligget på køl. Det har ligget på køl i 4 dage det her, og blevet for at tørre ud. Og jeg er stille og roligt gået i gang med at udbene dem. Men en simpel udbening, som jeg gør, det er, at jeg simpelthen skærer benene af, der sidder her, og så afsværer jeg dem. Og der er mange, der ikke vil afsvære dem, men grunden til, at jeg afsværer mine, det er simpelthen, at jeg ikke vil risikere, at det sprutter, når jeg begynder at stege det. Som man kan se, så har den fået en utrolig flot rød farve herinde, og det er netop derfor, at jeg bruger nitritsalt. Det er fordi, jeg godt kan lide den rigtig flotte røde farve. Men jeg tager også lige og afsværer den også, og der er mange, der siger, hvorfor man afsværer den, som sagt. Og det er fordi, så slipper jeg for, at det sprutter. Men sværene smider jeg ikke ud. Sværene dem bruger jeg til at koge flæskesvær på.
Sådan, og så er vi sådan set klar til at ryge. Så nu kører vi det hele ud i rygeskabet, og så giver vi det 3 gange 12 timers røg. Når man koldryger, så kan det være meget forskelligt, hvad man bruger. Men som oftest er det sådan noget bøgesmuld, som vi har her. Man kan købe mange forskellige koldrygningsadaptere, og man kan købe alt muligt andet. Men er man helt nybegynder og skal lige prøve det, så vil jeg nok anbefale, at man tager en alubakke, og så lægger det i en hestesko, og muligvis med et stykke folie i midten, for at skærme det af fra hinanden. Og så tænder i den ene side, og så skal det nok brænde rundt og afgive røgen, man gerne vil have. Hvis det som sagt er, at man gerne vil gøre lidt mere ud af det, så kan jeg varmt anbefale, at man får en røgovn at ryge i. Det er helt sikkert nummer 1. Men det kan altså også lade sig gøre med meget mindre. Jeg har set folk, der har røget i en gammel papkasse, hvor man bare har lavet et par huller, og så sat en alubakke ind under. Og der har man det her røget ganske fint. Men altså som sagt, et røgskab eller en røgovn, det er helt sikkert nummer 1. Vi hænger vores bacon ind. Vi har hængt vores bacon ind, og vi er nu klar til at ryge det 12 timer. Når det så har fået 12 timer, så giver jeg det 12 timers hvil. Og så gentager jeg processen 3 gange, cirka, til den har den ønskede farve, jeg gerne vil have. 12 timer har det fået nu, og man begynder at få ane, at de har fået den rigtig flotte farve. Men vi lader dem hænge og tørre nu. Vi lader dem tørre i 12 timer, og så ryger vi igen. Så har de fået 3 gange 12 timers røg, med cirka 12 timer imellem hver rygning. Så nu får de lov at hænge lige en 6 timer mere, fordi der er lidt lov at hænge for lige at tørre ordentligt ind med røgen. Og så skærer vi dem. Vores bacon har nu fået lov at hænge og tørre lidt. Så nu prøver vi at skære en over, og så ser vi, at vi har fået det ønskede resultat. Og lige præcis derfor bruger vi nitritsalt. Det giver den her utrolig flotte farve. Men vi prøver at skære et par stykker. Det var så vores forslag på, hvordan man kunne lave en hjemmelavet bacon. Der er rigtig mange versioner, man kan bruge, og man kan søge på nettet. Sådan her gør vi. Den er nem, den er simpel, og jeg håber, der er rigtig mange, der har lyst til at prøve det.